er flot, du er kommet i dag. Det er flot. Ja. Peter, det er rigtig flot. Okay. Hvorfor er det, du er kommet? Ja, altså, jeg var hos lægen, bare sådan til en almindelig snak om mit helbred. En årlig snak, som jeg altid til. Så kom læge og mig til at snakke lidt om kvinder. Godt emne. Ja, altså... Det er meget over i tiden. Ja, altså, det har jo altid været en rigtig mand, kan jo godt lide kvinder. Ja, det har jeg hørt. Men du snakker med din læge til et sundhedstjek? Ja, han mente jo, at jeg skulle se en psykolog i forhold til mit forhold til kvinder. Og kan du blive lidt mere specifik? Du kan godt lide kvinder, det sagde du? Ja, selvfølgelig. Er det et problem for dig? Nej. Hvorfor er det synes jeg ikke, der. Men du vil gerne betale for at gå hos mig, selvom det ikke er et problem med kvinder? Er det rigtigt forstået? Ellers må du korrigere mig, hvis du så har... Eller jeg tager fejl. Ja, det var mig. Altså, hvis jeg tager fejl. Jamen altså, det handler om, at der er nogle kvinder, jeg er bange for. Nå! Ja, undskyld, jeg griner. Det beklager jeg ikke bare. Men nogle gange så letter det stemningen meget med lidt endorfiner til hjernen. Og det var bare lige der skete her. Har du det bedre nu? Altså, du fik mig både til at grine og gjorde mig bange på samme tid. Og det beklager jeg virkelig meget. Hvordan kan det være, at du blev bange? Jamen, det er fordi, det var derfor min læge sagde, at jeg skulle starte hos psykolog. Det var fordi du godt kan lide kvinder, men... Men der er også nogle kvinder, jeg er bange for helvede. Okay, så du er bange for mig. Men du kender mig ikke, men du er bange for mig. Ja. Og hvordan kan det ske, når du kun har været her i 2 minutter? Hvad er det ved mig, som er så skræmmende? Er det mit... Altså, man kan sige, du selv valgte, du fik en... Derfor helvede, jeg ikke kan styre dig! Og så trækker vi dig. Kom. Derfor fandme, jeg ikke kan styre dig! Det er flot, men du skal trække vejret. Du kan ikke styre mig, men kan du styre andre kvinder? Ja. Det kan du. Og dem, jeg ikke kan styre, dem bliver jeg bange for helvede. Nå. Og du tror ikke, du kan styre mig? Det forstod jeg ikke, det spørgsmål. Nå, men du har en fornemmelse eller en oplevelse af, at du ikke kan styre mig som psykolog. Ja, jeg er bange for det. Men du kun har... Fordi når jeg prøver at styre dig, så er det som om, der er et eller andet, der gør modstand. Efter 5 minutter i en terapisession med en meget dygtig uddannet kvinde. Men du er jo farlig. Hvorfor? Hvad er det, jeg kan, der kommer så farlig? Du kan jo slå fra dig. Ej, jeg slår ikke. Aldrig slået nogen. Jeg laver terapi. Uddannet psykolog. Men du skræmmer mig. Men hvorfor siger du, at jeg kan slå fra mig? Mentalt. Er det fordi, jeg er stærk? Og verbalt. Er det fordi, jeg er så stærk? Er det bare på min muskler? Nu får du mig igen til både at grine og blive bange. Ja, det er mærkeligt, ikke? Hvad er det for nogle følelser? Altså, jeg føler mig troet nu. Du føler dig troet nu? Ja. Fordi jeg viste dig min muskel? Synes du, jeg er så stærk? Det er bare fordi, jeg dyrker fitness. Jeg kan godt lide squash og dans. Dyrker du noget sport? Altså, min læge sagde, at jeg skulle gå til psykolog, fordi at jeg
har et sygeligt behov for at styre kvinder, og jeg er bange for, at kvinder ikke kan styre. Så det er egentlig ikke over i mig. Nu har jeg for helvede været ærlig om det! Så trækker vi i vejret. Det er rigtig flot. Vi kan lave noget anger management. Så trækker vi i vejret helt ned i maven, og så siger du, det er okay, jeg bliver vred. Men det skal Hvor længe kan det være, at du ikke bliver bange for mig? Nå, men jeg har set vrede klienter. Jeg er videnskabeligt set stærkere end dig. Det er spændende. Videnskabeligt set er stærkere end mig. Og hvor har du den oplevelse fra?